Jens Martin, bare lige en sådan kort opdatering på, nu har du været hjemme i Brøndby et stykke tid. Hvordan har det været at komme tilbage? Åh, det har været fedt for mig. Altså, jeg er glad for at se drengene igen. De fleste af dem, der var her før, er her stadigvæk, og så er kommet nogle enkelte nye. Men det er fedt at se alle igen, og det har egentlig været meget godt. Og du blev kastet i ilden med det samme. Var det overraskende for dig, at du startede den allerede over i Horsens? Ja, det var det. Jeg var lige kommet der. Jeg havde første træning torsdag den uge, tror jeg, vi spiller søndag. Ja, det var overraskende, men jeg havde haft nogle rigtig gode dage torsdag og fredag på træningsbanen. Så jeg var selvfølgelig bare glad for at få lov at starte ind. Ja, du har jo startet alle kampe siden. Hvad siger du til det? Ja, det er jeg da glad for. Jeg vil da gerne have så mange minutter som overhovedet muligt. Og så må vi se, hvad der sker fremadrettet, men indtil videre er jeg da glad for de minutter, jeg har fået. Så det er bare at bygge på derfra. Hvad har sådan været feedbacken fra trænerteamet i forhold til, at du blev kastet så hurtigt ind i det? Jamen, jeg har fået god feedback. Defensivt har det set solidt ud i nogle perioder. Der har også været lidt forskellige ting, der skal arbejdes på, men det kommer. Men du har jo altså spillet med det her Brøndby-hold. Ja, hvad skal jeg spørge ham om? Det er så et af vores... Det er et af vores 5 vuggestuebørn, der er derovre. Hvorfor bliver du hjem, Mads? Det ved jeg ikke. Det er Max, der kalder mig Diff. Okay. Er der kun af sølvkåren i FIFA? Jeg skal lige prøve at spore den tilbage her. Du har spillet på det her Brøndby-hold af nogle forskellige perioder, nogle forskellige systemer osv. Hvordan føler du, at du passer ind i den måde, vi spiller på nu? Ja, men jeg synes, jeg passer fint ind faktisk i den måde, vi vil gerne have noget boldbesiddelse. Nu har vi ikke været så stærke på bolden i de sidste kampe, og det har selvfølgelig været frustrerende, men det er jo det, vi gerne vil. Og jeg synes, jeg passer fint ind i det link-up, der kan være med både en 8'er og en eventuel kantspiller, der trækker ud. Så det kunne blive rigtig godt. Ja. Og hvad sådan hvad arbejder du på træningsbanen i PT i forhold til? Ja, men faktisk på at komme lidt mere frem. Lige pludselig, da jeg kom i sin tid, var det jo meget mere defensivt arbejde, men der har jeg fået styr på meget mere, end jeg havde dengang. Så lige nu skal der lægges lidt på offensivt, selvom det lyder mærkeligt. Vi skal lidt mere frem og have nogle af de der, du har jo givet lidt smagsprøve på at trække ind til venstre. Ja, jeg havde en mod Viborg, der godt kunne have sejlet over i lang hjørne, men ja, der kommer, og det er det, jeg skal mere med, og det kommer. Altså, jeg vidste også godt lige nu, der var der gået nogle mål ind på noget omstilling, så der har også været fokus på restforsvar, det har jeg haft meget fokus på, i samarbejde med trænerne selvfølgelig, på at skulle dække noget der. Og det er jo lykkedes i særdeleshed med deres omstillinger imod. Og lige her til sidst, så er det Lyngby på søndag, der skal vel 3 point på tavlen? Det skal der, det er en must win. Det har vi også snakket om, at den skal vi ud og angribe og ud og sætte os på, og så skal vi have 3 point. Så sådan en Brøndby-hold kommer vi, hvis jeres plan lykkes, til at se på søndag? Nej, vi skal ud og have styr på det aggressive pres og det høje pres. Det er der, vi har i nogle situationer haltet lidt, hvor det er blevet fornemt at spille sig ud af vores pres, og så bliver vi lidt passive i nogle situationer, og så det skal vi ud og have styr på. Tak, Jens. Selv tak.